Hej, jeg hedder Maria. Sidste gang, der lavede jeg fishtail armbåndet basic. Sillebånds armbåndet basic. Den her gang, der skal vi også lave et fishtail, men den her gang, der er det så med en farve på den ene side, og en anden farve på den anden side. Så her kan I ligesom se forskellen på. Man gør det fuldstændig på samme måde, man starter og bruger den samme pind, den lille væv her, og jeg har valgt i dag at starte med lyserød, så jeg tager den lyserøde på her, og så bøjer jeg den udover, så det ligner et 8-tal. Så tager jeg den gule og putter udenover. Så tager jeg en lyserød, så det vil sige, at man skal skifte hele tiden imellem de to farver, man har valgt. Den første, man laver her, der tager man den nederste og putter op, fuldstændig ligesom jeg gjorde i sidste, skubber ned, tager en gul. Men nu bliver det anderledes. Efter jeg har sat den gule på her, så i stedet for at tage de to nederste, undskyld, så skal vi til at tage den nederste i den ene side, den tager jeg herovre, så vender jeg den om, og så tager jeg den mellemste. Og så skubber jeg ned, og fordi jeg så lige har sat en gul på her, så skal jeg så til at sende en lyserød på, så man bliver ved med at skifte mellem gul og lyserød. Nu kan du så se, at der er to gule over i den ene side herover og en gul i midten herover. Og når det ser sådan ud, så skal man simpelthen tage den nederste, hvor der er to farver, og over i den anden side herover, hvor der er en i midten, som er anderledes end den, der er ovenover og nedover. Den, der skal over. Nu tog vi en rød sidste gang. Det vil sige, at nu skal vi tage en gul. Så igen, der er to ens farver nederst her, så der tager vi den nederste, den røde. Og over på den anden side, der tager vi den mellemste. Og presser ned igen. Og det var den gul, vi lige havde puttet på. Så putter vi en lyserød på. Det man også kan sige, det er lige snart man tager en lyserød på, så skal det være den modsatte farve, man tager ind. Det vil sige, så er det den gule, og der er to gule hernede, og der er en gul her i midten. Så tager man en gul på. Og det er hele tiden bare at sætte dem ovenpå, og huske at putte dem igennem. Så er der en lyserød, vi putter på her. Gule vil tage af. Så vil jeg være, hvor jeg kan lige hive lidt i den. Og den her, den kan man selvfølgelig også godt lave med to fingre, hvis man ikke har sådan en lille væv her. Man skal bare huske hele tiden, at man tager den nederste i den ene side, og den mellemste i den anden side. Det er mest vigtigt, den mellemste. Nederste. Så skal vi lige have den gule. Det der faktisk er rigtig rart, det er, at man behøver sikkert lave ret mange, inden man allerede kan se mønstret her. Prøv lige at hive lidt her. I kan allerede se mønstret her. Der er selvfølgelig lige en lidt dum bluse på i dag i forhold til den lyserøde her. Nu vil jeg snyde lidt. Nu finder jeg lige en anden. Jeg har nemlig lavet en hvid og blå tidligere, hvor jeg fuldstændig har gjort det samme. Det jeg er tilbage nu, det er, at jeg har to farver. Og fordi jeg skal til at lukke, så lukker jeg på samme måde, som jeg gjorde i min sidste. Hvor jeg tager de to nederste og putter over. Så jeg kun har en på hver. Når jeg har en på hver, så tager den ene over på den anden. Sådan her. Og så tager jeg min C-lås. Og fanger de to her. Og når jeg har fanget de to her, så kan jeg tage den af væven. Så skal jeg sætte den ned i den anden ende.
Der er det igen vigtigt, at man hele vejen igennem, at man ikke kommer til at sno den, fordi så bliver det lidt træls på armen. Så den hele vejen, det er sådan ligesom, at den er firkantet. Går man ned og rammer den anden hernede. Og så sætter man den på. Sådan. Så skal man putte det på armen. Det var simpelthen det. Fishtail lidt anderledes. Tak fordi at I kiggede med. Hvis I synes at det var en god video, så husk at like det. Og følge med næste gang, hvor at jeg vil finde den store væv frem. Hvor at jeg vil lave de helt simple. Her, både hvor jeg bare bruger et elastik ad gangen her. I lidt forskellige farver. Eller her hvor jeg laver dobbelt elastik. Her kan I se lidt forskellen her. Og det er simpelthen næste gang. Tak for i dag. Hej.